Der er DM i kunstskøjteløb i Aarhus denne weekend, og her er der især en, der tiltrækker sig opmærksomhed. Og så er han endda kun med som oprydder efter skøjteprinsesserne og prinserne på isen. Han kan lave måne. Det vil jeg godt lære. Det er svært ikke at blive betaget. Nej, jeg vil bare lære det. Især når tonerne ligger lige på tungen. Hver skøjteløber har 2 minutter og 35 sekunder til at vise dommerne, hvad de kan. Ja, han er sindssygt god. Og når de forlader isen, belønner publikum skøjteløberne med gaver. Ja, der er noget, der kan kaste ud. Og så ligger gaverne ellers der på isen, parat til at blive samlet op. Og her har den her dove nissehue på. Det er et job for Christian Charles Aloro på. En giraf. Han deltager ikke selv i DM, men er ganske færm til det med skøjter. Tak. Jeg startede, dengang jeg var 2 år. Og i dag har han det vigtigste job af alle. Endelig har jeg fået et job. Det var fint, det her. Synes du, det er en god job? Ja, også et sjov, fordi jeg elsker at være nis. Var det fint? Det er super fint. Det er tid til at stemple ud. Det var perligt. Nu går turen hjemad, inden han atter stempler ind på aftenholdet. DM i kunstskøjteløb fortsætter i morgen med flere løb og præmier.